Velkommen. God torsdag. Klokken er lidt over 11, 10 over 11 eller sådan noget. Jeg var egentlig talt lige på vej i sengen lige nu for at få varme. Jeg har luftet ud over en time. Og den der på, jeg tror den stiger til 18-19 grader nu. Men det er jo fordi jeg har de der 5 varmerør. Så jeg tror det bliver svært, og temperaturen falder under 15 grader, men det er kun fint jo. Så er jeg på hotdot som nu. Det bliver selvfølgelig lidt køligt, men jeg så sparer tusindvis af kroner. Det er jeg jo bange for til oktober, når den der varme, min års opgørelse for varme kommer. Jeg får sådan en kæmpe varmeregning på 10.000 eller sådan noget. Fordi så stiger min kontovarme jo. Måske på 600 måneder til langt over 1.000 kroner om måneden jo. Og så samtidig skal jeg til at afdrage på en eller anden kæmpe ekstra regning, elregning eller varmeregning måske. På 6-7-8.000 kroner. Så skal jeg til at betale 600-700 kroner om måneden. Jeg tror man kun kan betale 10 måneder og sådan noget. Man kan altså ikke begynde at afdrage varmeregning over 24 måneder og sådan noget. De skal altså betales over 10 måneder eller 7-8 måneder eller sådan noget. Man kan ikke begynde at... Altså bare det der varmeregning skal jo afdrages inden næste. Jeg vil lige riste de der to stykker gode svenske pokken limpe toast. De koster altså 27 kroner pakken, så den har jeg så ikke købt lige nu. De smager super godt. Jeg har bare købt sådan en billig hvedetoast til 7 kroner eller sådan. Og ikke den der til 27. Men den smager altså også rigtig godt. Den smager super godt, det gør den. Og jeg kan simpelthen se, at vi har nogle to af de der hakkebøffer fra i går, ikke? Jeg kan også bare lave det samme med, der er masser af sovs. Jeg kan også bare gøre det. Det samme, laver bare ris med brun sovs. Og så laver tre af de der to gamle hakkebøffer med kartoffelmos, laver det i morgen, eller i overmorgen. Jeg har også et lille sæt mælk gemt til at købe sådan noget kartoffelmos her. Jeg tænker mig lige spise det med det der mælk på, men det kan jeg så gøre senere i dag. Men hvad skal vi putte? Jo, vi har den der. Lad os putte noget af det gode skinke på. Der er også en frisk leverpostej, men lad os bare spise den der gode skinke. Med ost, langsning. Så jeg vil godt lige under mit dyne nu, fordi jeg fik ringet til mit forsikringsselskab og fik en rigtig lang snak. Der har jeg altså glemt at tage den her på her. Altså jeg sidder i t-shirt og shorts, mens jeg lufter ud og snakker med hende over en halv time. Jeg fik en lang snak om min forsikring og min indbrugsforsikring. Nej, min indbro og min rejseforsikring. Jeg fik en lang snak om det, og jeg fik 800 kroner rabat på begge to, og så samtidig fik jeg rykket betaling til min rejseforsikring, sådan at den ikke ligger samtidig med min indbo. Så det er super godt. Det hjælper mig meget, så jeg beholder bare som det er nu. Jeg kunne godt spare en lille smule, 50 kroner om året ved at min årsrejseforsikring. Min rejseforsikring der, kunne jeg godt spare 50 kroner ved at betale en gang årligt. Men det gør jeg så ikke nu, fordi jeg har også det der elregning, der stiger helt vildt jo. Og også et kæmpe varmeregning på vej så. Men en gang i fremtiden kunne jeg gøre det. Men min rejseforsikring, den dækker kun i 60 dage. Så man kan også udvide til 90 dage og 120 og 180 dage op til 360 dage. Men jeg er på førtidspension, der er nogle regler med, at man kun vil rejse 6 måneder gange inden for EU. Så det der rejseforsikring skulle nok udvides til et halvt år. Jeg rejser ikke et halvt år gange, men skulle det i hvert fald udvides til 90 dage eller sådan noget. Altså hvis jeg nu rejser afsted til Spanien eller Italien. Jeg møder en sød dame, og som vi har lyst til at være sammen, jamen, så kan jeg blive der nogle måneder. På den måde der.
Yes, jeg bare lige sidder og spise det her. Så vi også filme den vej her. Jeg vil ordne min dyne. Jeg kan kigge på Danmarks Radio, mens... Yes. Men det er så torsdag nu, og så på mandag. På mandag kommer min førtidspension. Og dagen efter tirsdag bliver min regning trukket. Hvis jeg kigger bare lidt på overskrifter. Men jeg vil lige kigge lidt på nyheder på Danmarks Radio. Lige spise den her.